Så alle sammen gutter og gutinder. Vi har Leo med i dag, og vi spiller Fortnite. Som der også er en kanal. Ja. Hvis I gerne vil adde os, så må I meget gerne gøre det, så kan vi Ja, spille men I games på kan et også tidspunkt. prøve det er som at add os som friend. Nogle gange. Det var også det, jeg sagde. Nå. Okay. Altså, den video, som jeg lavede ud, som man ikke kunne høre lyden på, åbenbart meget mærkeligt, der siger jeg bare, når vi rammer 50 subs, så går vi live. Er det ikke rigtigt, Leo? Jo. Når jeg rammer 50 subs, så går vi live. Så går vi live, og så kan I join. Så mig og Leo skal lave videoer i dag. Vi skal væk fra folk, der danser, okay? Okay. Vi skal væk fra folk, der danser. Jeg har lige fundet ud af for nylig, Leo, at man kan sige, hvornår ens video skal blive lagt ud. Man kan ligesom planlægge, hvornår videoer skal ud. Hvis du ikke det, Børge. Nej, Karl. Okay, laver vi slice med korn og... Hvor skal vi lande? Ja, til det. Og Tilde, der dør. Det der. Men det synes jeg ikke. Jamen, jeg synes, vi dør. Det kan være, jeg lige skal skrue ned. Eller hvad? Eller er det op, vi kører? Det er nok sådan der. Leo, det er et rigtig godt sted. Og hvis ikke I vidste det, så hedder Leo, han hedder Leonel. Ja. Og hvis jeg var Ronaldo-fan, så er jeg godt nok ikke. Så skulle jeg fandme skifte navn, så. Så skulle du hedde Cristiano. Ja, det skal jeg. Men jeg er Messi-fan, og jeg er en blå AR fra start af. Den er dårlig. Eller ikke som grin. Den er dårlig. En blå pistol og en busk. Det er bare lort. I den her periode kan I godt forvente, der kommer mange videoer. Jeg har den samme som G. Vil du have den ene? Det er den der som G. Nej. Jeg synes, den er okay. Den er ikke god, men den er heller ikke dårlig. De her paller, de giver vold meget træ, jo. Jeg kan ikke finde ud af det her, jo. Jeg plejer ikke at være så dårlig. Så der. Ja. Hvis den her video rammer 5 likes, så spiller vi med Leo igen. Og hvis ikke den gør det, så er jeg bare Leo. Ja. Skal jeg lige til at sige med det. Min grappler. Min! Din! Mother! Har du minis? Nej, jeg har 0 healing. Tak. Ja, så er det også bare snyde, der skal være sådan en der, så. Nej. Sådan. Der sættes ingenting af, man, i det her. Lort. Du rører ting ned på nu. Der rører bare en bil ned på nu. Og der var Mats. Leo, kom, vi skal skynde os. Brug din grappler. Brug din grappler og kom med mig. Jamen, der var en lille bush med. Kom nu. Der er en rift lige her. By the way, det er der hvert game. Kom.
Hvor skal vi hen? Så vi skal ind til Salty. Vi skal ikke ned i pladsen. Nå, jo. Vi skal ind i zonen jo. Ja, men stadig. Vi går hen til Loot Lake, og så tager vi... Det er fordi, jeg har seriøst ingen minus, og jeg skal bruge det, fordi jeg er begge på. Okay. På Vi skal mig. skynde os Jeg lidt. skal Vi lige har have også grappler jo. Ja, så vi skal lige loote lidt her og se, om der er noget. Vi har omkring 30 sekunder til at loote det. 30 sekunder. Vi har... Det var nøjeren, det der. Nej. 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 Jeg gør lige det her. Der stod bare folk og bare kiggede på mig, og så døde jeg. Kom så, Leo. De er ikke så gode. Eller noget. Jeg fik en. Du dræbte ham den ene. Kom så, Leo, du kan det. Det er OP jo. Ja, men jeg nåede jo ikke rigtig at fight dem. Så jeg vidste faktisk ikke, om de var gode. Og det var lidt der. Så skal jeg egentlig bare tie stille med, om de er gode eller ej, hvis ikke jeg har spillet mod dem jo. Godt lavet. Så skal du bare tage mit reboot card. Jeg skal lige tage noget loot, mand. Kan du tage en grappler med til mig? Nø. Skynd dig at reboot mig, ellers så når vi det ikke. Bare reboot mig lige der. Du kan reboot mig så tæt på. Det kan du godt nå. Brug din grappler. Nej. Det dummeste sted. Jeg trykker ikke på en skid, Den dummeste vinkel. Du skal ikke synge. Det er træls. Den dummeste vinkel og reboot er det ikke op fra toppen af, ved mindre man er usynlig. Det kan man ikke i den her season. Når vi optager den her video, så er der omkring 6 timer til den nye opdatering kommer ud. Mig og Leo, vi glæder os meget. Er det ikke rigtigt, Leo? Vi glæder os meget til den nye sæson. Ja. Det var godt nok lort. Men vi er stadig ikke. Hvad synes du om den her sæson? Hvad synes du om den? Synes du, den var god? Den var sygt sjov. Jeg synes, den var lidt kedelig, for jeg spillede ikke dengang jo. Jeg startede for 3 år siden på iPad. Og så, altså, jeg tror, grund til, at jeg stoppede på iPad, det var jo fordi, at Epic Games ligesom... Og det er væk. Kom op og slås, kunne man sige, med Apple. Hvem der skulle have pengene for V-Bucks. Med App Store'en. Det var noget med, at Apple ville have 80% af V-Bucksene, som Fortnite tjente. Mit med. Min grappler. Ses. Du ved ikke, at jeg flækker det så meget. Nej, Jo. kan du ikke, mand. Jo. Nej. Jeg flækker det nu, mand. Det er fordi OG, så kunne man skyde sin teammate. Og så blev man... Ninja blev bandet af det. Eller han var tæt på at blive bandet. Var han ikke det? Så blev man bandet fra Fortnite. Ninja skudde en, men så spurgte han så sødt, at han måtte komme tilbage med hans skins og alt muligt. Når man bliver bandet, mister man så sine skins. Yep. Og tror du selv? Hvad tror du selv? Nej, det er ikke kun, hvis man bliver bandet for at have skins, man ikke må. Ej, jeg blev one-pumpet. Men nu må du... Jeg blev decideret one-pumpet, mand. Så jeg lige... Jeg blev one-pumpet. Ja. Fighting Virtual. Jeg fik kun sådan 7%. Jeg er 35 og Det gør jeg også. bare ready up. Hvad? Sådan. Vi skal nok vinde et game. Der er sygt meget loot her. Der er bare sygt meget loot til sig.
Ja, de kan bare tage hver en gun, de kunne ønske sig. Ja, nærmest. Ja. Jeg undskylder meget, hvis det er en dårlig vinkel. Leo, jeg tror på, at vi kan vinde. Har du også set nogle af de der sneak peeks på den nye sæson? Nå. Hallo? Er du død? Jeg tror, Leo han er død. Leo, er du død? Hvad? Jeg spurgte, om du var død. Det er jeg ikke. Nå. Fedt. Jeg må have opgraderet mit setup. Okay, hvor Vil jeg læse? Nå, måske... Bare det der. Jeg vil godt. Vi kan også se, om der er nogen, der er AFK. Vent med at have boost, så ser vi, om der er nogen, der er AFK, så får vi gratis kills, hvis der er. Ja, men nu har jeg jo lige gjort det. Bare gå direkte Nej, jeg ned. mangler stadig sådan 100 XP, så jeg kommer... Land der, fordi der er 2 gratis kills. Der er to, der er AFK. Nej, ved du hvad, jeg kommer på auto der. Nej, ved du hvad, vi lander der alligevel. Det vil jeg godt. Ej, det tager 700 år for mig at komme ned, jo. Det vil jeg godt gjort. Like den her video, hvis I også glæder jer til jul. Og så hvorfor bare alle, der ikke glæder sig til jul. Det gjorde næste der. Nå, nu må du... Du skal ikke lade det! Han rocket launchede mig, mand. Hvor er der folk allerede rocket launcher? Ja, fuck, lækker. Lækker, ja. Det er så! Du skal ikke snakke sådan lige. Dø! Du dør. Jeg tror ikke, du kan klare ham. Tag ham med SMG. Kom nu. Nej! Ja. Jeg døde åbenbart med en pickaxe. Jeg døde af en pickaxe. Jeg tror, vi mister lidt rank. Ja. Jeps. Ja, jeg fik 31, og jeg havde 36. Jeg tror, jeg har mistet meget rank. Gør det ikke det? Nej. Gør nok ikke. Ham der vi døde af, han er bare fuldstændig ligeglad med sin teammate. Han står i emote på sin teammate. Jeg kan mærke, det kommer til at gå godt i det her game. Men det gør det sikkert ikke. Han sidder bare og troller sin teammate. Er det ikke ret i Leo? Han sidder bare og troller sin teammate. Ja, han livede. Hans teammate livede. Det havde jeg også gjort. Så du, at hans teammate livede? Nå, du gider ikke snakke til mig lige nu, eller hvad? Nå.
Leo, har du muted dig selv, eller hvad? Ja, jeg ved godt, man ikke skal sige sit password væk. Det var så dumt at sige sit password. Do not share your password with anyone. Only you can prove V-Bucks game. Ja, man kan godt blive skabet. Skulle du noget? Hvad? Skulle du noget? Nej. Nå. Hvis der er nogen, der undrer sig over, hvorfor vi ikke klipper, det er fordi, ellers så kommer der sådan en lille skærm. For jeg har sgu ikke råd i. Eller, undskyld, jeg har for Søren ikke råd til alt sådan noget clipping-programmer og sådan noget. Plæsen. Nu er det plæsen-tid. Hvad? Jeg siger bare, det er plæsen-tid nu. Er det pleasant? Jeg har ikke styr på det her map. Som jeg har sagt før, jeg spillede ikke det her map. Så jeg kender ikke mappet. Det kan du sikkert. Jeg skal lande i Ollies hus, fordi han siger, det er et godt loot. Lad os se, om der er. Det er der sikkert. Ja, der er der. Sikkert, men altså, okay, lort. Der er en, der har shotgun, kan jeg høre. Ses. Flashes. Ses. Giv mig nogle våben. Jeg har en grøn pomme. Hvorfor er det ikke? Hvorfor skal du... Altid. Det er som om, hver gang jeg filmer, så dør jeg hvert 5. sekund. Sådan sker det ikke, når vi så bare spillet med. Hver gang jeg filmer, så dør jeg hvert 5. sekund. Okay, der kommer jeg. Se mig. Nej, ikke skyld mig. Kom så. Ej, hvad? Nå. GG. Jamen, det er som om. Altså. Det var også alt for den her video. Vi ses igen i næste video snart. Farvel. Bye bye, fan. Altså.